Jeg har valgt en video med en dans, der inspirerer danse, som man finder hos stammefolk i blandt andet Afrika og Karibien. Først vil jeg vise noget af videoen, og efterfølgende analysere, hvad der sker. Videoen starter med, at en dronning og 2 vagter fra en stambefolkning går gennem junglen. Vagterne har våben til at beskytte hende med, og de viser deres styrke ved at udføre 2 forskellige kampdanse. Ideen eller omdrejningspunktet er, at vagterne symboliserer dronningens magt. Den ene vagt ender i sin dans i en sænket kropsposition, hvilket signalerer, at han er klar til kamp. Den anden vagt danser et udsnit af en anden kampdans. Det er hurtige, kraftfulde og roterende bevægelser. Der er kontrast mellem tiden. Den første vagts dans var mere snigende og langsom. Den sidste vagt var mere vild og utæmmet. Og det symboliserer, at de 2 vagter til sammen danner et stærkt team. Vagterne har hvid maling i ansigtet. Deres tøj har samme farver som dronningen, hvilket er en forstærkende effekt, samtidig med at det indikerer, at de er fra samme stamme. Det er altså ikke en dronning, de fx har taget til fange. Musikken og lyden, der er stammeinspireret, er med til at skabe en stemning af et stærkt fællesskab. Der er en solostemme, der dominerer, og så efterfølgende kommer der et kor og lyden af en fløjte og klappende hænder og trommer i takt, ligesom stammer gør det ved danseceremonier. Så sker der noget nyt. Vagterne de slipper dronningen, og som så står i åbningen i junglen, og hun begynder at danse med hurtige og kraftfulde bevægelser. Hun kaster armene op og ned og stamper jorden med sine ben. Bevægelserne de er eksplosive og signalerer styrke og vilje. Så ser man så forskellige piger, der sniger sig gennem junglen for at skjule sig fra potentielle fjender. Og det gør de ved at kravle langsomt frem i lavt plan og i nær zone. De prøver at gemme sig. Dronningen derimod danser i højt tempo rundt i åbningen og bruger hele rummet både i lavt, mellem og højt plan med hurtige og kraftfulde bevægelser, både op og ned fra side til side. Hun har masser af overskud og er ikke bange for at dominere rummet. Omdrejningspunktet her er, at de andre piger finder dronningen i skovåbningen for at slå sig til hende, og de kravler hen imod hende som dyr, der ser hinanden an. Dronningen indbyder til dans ved at strække armene mod pigerne. De bruger det lave plan i rummet, i mellemzone, og det symboliserer, at der ikke som sådan er nogen, der dominerer rummet. Der er altså plads til, at alle danserne de skal finde deres plads. De skal danse sammen og ikke mod hinanden. De har også samme tøj på. De er fra samme stamme. De udstråler dog også kampgejst og vilje gennem deres stirrende øjne og anspændte kropsudtryk. Det er altså ikke en kampgejst, der viser, at de skal kæmpe mod hinanden, men med hinanden for fællesskabet gennem dansen. De finder en opstilling i par, 2 i front og 2 bagved. Man kan se alle 4. Dansen går i gang med et enormt power, som matcher til musikkens hurtige rytme. Lyden af trommer, fløjter, kor og høje stemmer, sammen med dansernes alvorlige udtryk og store kraftfulde bevægelser er med til at give intensitet. Man har en fornemmelse af, at danserne virkelig mener det, og de virker måske endda en smule skræmmende. Danserne er afrikanere med typisk afrohår i form af flætninger og tuperet hår. Danserne har samme tøj på, som symboliserer fællesskab og sammenhold. De bruger hele rummet først med store og hurtige bevægelser.
Og herefter er de nede i knæ i mere bløde bevægelser og fylder ikke nær så meget. Der er stadigvæk stor spænding i kroppen. Den er bare mere samlet og er klar til at eksplodere på ny. Derefter bliver bevægelserne så store og udfordrende igen. Først sparker de et hop og får derefter at gå langsomme skridt med fødderne helt tæt på jorden, mens de slanger overkroppen frem og tilbage. Næste trin hopper de så og roterer med armene i luften. Deres bevægelser skifter altså mellem at være korte og tilbageholdte til at være bevægelser i frit flow, hvor de er vilde og ukontrollerede. Denne konstante variation i flowet og bevægelserne er med til at give dansen intensitet og dybde. Generelt er der kontrast i dansen hele vejen igennem. Der er kontrast mellem det kontrollerede, de tæmmede bevægelser, og så de vilde, ustyrlige bevægelser, der nærmest eksploderer. Danserne danser synkront, og der er dansen igennem hele tiden nye dansetrin.